der var noget struktur, der var nogle regler. Og man kan sige, ude i det virkelige liv, lad os antage, at en af mine kammerater skulle bag min ryg knippe min kæreste. Jamen, så er der ikke de store konsekvenser ude i det normale liv. Men gør du det inde i sådan en klub, så er du sikker på, at du har en eller anden ryg. Og sker det, så har det en alvorlig konsekvens. Det kunne jeg godt lide.